denne video vil jeg fortælle om et forsøg, vi har udført på skolen. Forsøget blev lavet på baggrund af stofferne vand, ethanol og heptan. Det var til vores opgave at undersøge nogle andre stoffers opløselighed heri. Herudover vurderede vi, om disse stoffer hver især er ionforbindelser. For at svare på dette spørgsmål vil jeg først fortælle om lidt tilhørende teori. Et molekyle betegnes med en formel, som angiver, hvor mange atomer af hver slags, der indgår i det, og hvordan disse atomer er sammenbundet. Et molekyle er derfor en sammensætning af to eller flere atomer. For eksempel har vi vand her, H2O, som et molekyle, der består af to hydrogenatomer og et oxygenatom. Og her har vi oxygen, O2, som er et molekyle, der består af to oxygenatomer. Atomet består af en atomkerne, hvor næsten hele atomets masse er samlet. Atomkernen består af to slags partikler, nemlig protoner, som har en positiv elektrisk ladning, og neutroner, som er elektrisk neutrale. Kernen er meget lille i forhold til hele atomet og er omgivet af negativt ladede elektroner. Et molekyle er karakteriseret ved, at alle atomerne i molekylet er bundet sammen ved hjælp af kovalente bindinger. En kovalent binding, eller også kaldt elektronparbinding, dannes ved, at atomerne i et molekyle deler et eller flere elektronpar. Der går to elektroner til en binding. Atomerne i en kovalent binding stræber imod at dele elektroner, så de har 8 elektroner i yderste skal, så de kan blive til ædelgasser. Dette kaldes oktetreglen. Denne kovalente binding er mellem to kloratomer. Disse har fundet sammen for at opnå oktetreglen. Dette gør de ved at dele to elektroner, da de kun har 7 elektroner. Når de så deler de to elektroner, har de begge i alt 8 elektroner i yderste skal, som også ses her på tegningen. Det vil være nemmere for dem at optage en elektron, som er afgivet, da de er tæt på at få opfyldt oktetreglen. En kovalent binding kan være polær eller upolær. Stoffets polaritet påvirker den indbyrdes blændbarhed, hvilket gør, at nogle stoffer ikke kan blandes, men i stedet danne lag eller lignende. Et polært stof har et positivt elektrisk ladet ende, en pluspol, og en negativt ladet ende, en minuspol. Det, der afgør molekylets polaritet, er elektronegativiteten. Elektronegativiteten, også betegnet med trekant En, er et tal, som angiver atomets evne til at tiltrække elektronerne i en kovalent binding. For at finde molekylets elektronegativitet, skal vi finde de indgående atomers individuelle elektronegativitet og trække disse fra hinanden. I forsøget har vi undersøgt, hvordan nogle kemiske stoffer kan blandes på kryds og tværs. Vi havde i alt 18 reagensglas, som var delt op i 3, således at vi havde 6 med vand, 6 med ethanol og 6 med heptan. Vi tilføjede i hver af de 3x6 reagensglas de 6 stoffer, som kan ses i skemaet, og observerede, hvordan de kunne opløses i de 3 allerede tilstedeværende stoffer. Dette er hovedreglen for stoffers blandbarhed. Altså at stoffer, som ligner hinanden, kan opløses i hinanden. Polære stoffer kan opløses i polære opløsningsmidler, og upolære stoffer kan opløses i upolære opløsningsmidler. Vores resultater viser, at natriumklorid er blevet opløst i vand, og vi ved ved hjælp af elektronegativiteten, at det er en ionforbindelse, hvilket jeg vil komme ind på senere. Korsulfat er blevet opløst en smule i vand, hvilket vil sige, at det er polært. Diiod er blevet opløst i mal, og sukrose er blevet opløst i vand, det vil sige, at det er et polært molekyle, da vand er polært. Olien er blevet opløst i heptan, og det vil sige, at det er et upolært molekyle, da heptan er upolært. Og til sidst har vi pentan, som kunne blandes med ethanol og heptan, og det vil sige, at det er et upolært molekyle. Her ses 2 eksempler på, hvordan man kan finde elektronegativiteten. Vi har fundet ud af, at NaCl, natriumklorid, er en ionbinding. Dette ved vi ved at regne elektronegativiteten ud og finde både natriums og klors elektronegativitet og trække disse fra hinanden. Elektronegativiteten kan findes og aflæses på mange skalaer. På denne kan vi aflæse forskellen i elektronegativiteten og hvordan den hænger sammen med bindingstypen.
Natriums elektronegativitet er derfor 0,93. Klors er 3,16, og ved at trække disse fra hinanden får vi resultatet 2,23. Efter at have fået disse resultat kan nu gå over og kigge her i skemaet og kigge på de forskellige molekylers elektronegativitet og se, at den her den er på 2,23, går ind i skemaet, større end 2,0, og så er det en ionbinding. Kobbersulfat er et polært molekyle, hvilket jeg kan se ved at lave samme beregning, som jeg gjorde med NaCl, altså natriumklorid. Her har vi de forskellige resultater, jeg har nået frem til, at kobber har en elektronegativitet på 1,9, og svovl 2,58 og oxygen 3,44. Igen gør jeg det samme, som jeg gjorde ved den her. Jeg trækker dem fra hinanden og får resultatet 0,68. Det samme gør jeg her. Og får resultatet 0,86. Derfor når jeg frem til, at kobbersulfat er et polært molekyle, da det ligger mellem 0,5 og 2,0.